Nu har vi ventet i 26 uger på at se den berømte Kirkeby ost. Det er et stort øjeblik. Det er en af de få oste, der stadig bliver håndlavet næsten som i gamle dage. Og hvor er den så, ostemester Anker? Kirkeby? Den solgte vi for et par dage siden. Nu er vi gået i gang med vores gamle ost. Nå, men kan vi så se den i stedet for? Ja da, den er klar om cirka 11,5 måned. Sådan nok. Vi kører. En kløverost tager den tid, en kløverost skal tage. Kirkeby og gammelost. Værd at vente på.